Hej og velkommen til den her første YouTube-video. I den her video der vil jeg gerne tale om det, der hedder generationstraumer, og hvad det er, der gør, at generationstraumer det kan påvirke dig inde i dit liv. Det der er med generationstraumer, det er, som ordet siger, at traumerne de går fra generation til generation. En af de ting, som man kan være opmærksom på, det er for eksempel, hvis en af dine forældre har været udsat for noget traumatisk. Det kan være noget voldsomt selvfølgelig, som overgreb og vold og fattigdom og sådan nogle ting i barndommen. Og det kan være, at din mors eller fars forældre har oplevet noget lignende. Der sker så også det, at fra generation til generation, så sker der noget i kulturen, der sker noget i normerne, der sker noget i samfundet, så tingene flytter sig hele tiden. Og dermed så flytter, hvad kan man sige, traumet sig også, altså forstået på den måde, at hvis der for eksempel var skældud og nogle voldsomheder i dine forældres barndom, så er det måske... så var det måske ikke nær så slemt dengang, altså slemt forstået på den måde, at det var normen, at man skældte børnene ud mere, end man gør i dag. Og sker det så i dag, jamen så kan det virke mere voldsomt for barnet. Når man skal tale generationstraumer, så skal vi også tale om, hvad det vil sige, at modtage de her traumer fra sine forældre. Det er ikke altid, at man er bevidst om det, og det er ikke altid, at det sådan er noget, der er sådan meget konfronterende og direkte. Det kan sagtens være subtilt. Det kan sagtens være noget i mønstrene og i den måde, man coper på, der gør, at de her traumer, de ligesom går igen fra generation til generation. Vi coper det vi lærer, altså det vil sige, at vi mønstrer det vi lærer. Så har vi lært noget bestemt fra vores forældre, så har vi i hvert fald ofte en tendens til at kopiere det og gå videre med det. Men det bliver aldrig sådan en til en, fordi i din tilværelse, i din barndom, der er du blevet påvirket af alt muligt, altså både selvfølgelig din familie, men også hvad der foregår i skolen og venskaber, sport, den lille lokalkultur, du er en del af, bor du i en stor by eller på landet. Der er rigtig mange ting, der går ind og påvirker os. Men selve traumerne kan godt gå igen. Hvis for eksempel, hvad kan man sige, hvis nu for eksempel dine bedsteforældre var enormt fattige, det kan være, det var en stor familie ude på landet, og de havde ikke ret mange penge, det kan være, at de var lønmodtagere, landarbejdere eller et eller andet. Så har de lært deres børn, som er måske din far, hvad det vil sige at være fattig. Altså hvordan man sparer, hvordan man prøver at holde lidt igen med at købe ind. Det kan også være stressbelastning over ikke at have nok og få tingene til at slå til, som din far arver rent mentalt. Og måske ubevidst tage med ind i et lidt mere moderne liv, som han er en del af sammen med dig og måske din mor og søskende. Og måske derfor har han en psykologi, hvor han kan have en tendens til at være meget sparsommelig. Også selvom at han måske er veluddannet og har en god løn. Det kan også være det modsatte, at I hvert fald ikke skal mangle noget, og så også at så får I rigtig meget. Så det at være generationstraumeramt, det er meget komplekst. Der er ikke som sådan en sandhed i det, men noget af det, som forskning har undersøgt, det er, de har undersøgt, prøve at finde en forklaring på, hvordan traumer de ligesom går igen fra generation til generation. Og de kan også måle traumerne i vores DNA. Det er blevet påvist på holocaust-overlevere, krigsveteraner, civile også fra 2. verdenskrig med sult og hungersnød, både i Tyskland, Holland og Belgien og
lande, som var under beskydning i krigen, hvor der manglede mad. Der skete det, at der kommer en ret hård stressbelastning, når man er i sådan nogle miljøer, og mennesket går i en eller anden form for overlevelsesmode, og skal egentlig bare i gåseøjne overleve fra dag til dag. Og det sætter sig, den her stress, ned igennem systemet, og bliver nedarvet i næste generations DNA. Det vil sige, at man kan kode DNA'en fra tidligere, altså fra for eksempel dine bedsteforældre eller oldeforældre, der har været i en koncentrationslejr, eller noget andet traumatisk. Og det kan kodes tilbage op igennem generationerne og ind i din DNA. Og på den måde, så kan du være bærer af det her traume på en sådan en lidt subtil fysiologisk måde igennem den her DNA-kodning. Og det betyder, at hvis du så ligesom mærker et eller andet, det behøver ikke engang være et traume, men mere en eller anden stressbelastning, eller noget, der minder om noget, så vil din hjerne reagere på det. Og det vil den gøre, selvom det ikke er dig, der har været udsat for eksempel for holocaust, eller for krig, eller for hungersnød, eller noget andet. Men simpelthen fordi det ligger ned igennem din DNA og koderne. Så derfor kan det være ret svært at få forstået og få styr på, hvad er et generationstraume. Det er så komplekst, fordi det er selvfølgelig også adfærd, som bliver nedarvet. Altså den måde, dine forældre agerer på, og som du vokser op. Måske har du en mor, der har stress eller noget depression. Det kan også være din far selvfølgelig. Og det kan være svært lidt at fortælle om, eller få styr på, hvor kommer det fra. Men det kan være, at hun har oplevet noget i sin barndom med sin mor, der måske havde en kort lunde, eller havde mange børn, hun skulle passe, et hus og hjem. Det var en anden tid dengang. Og også var disponeret af generationstraumer fra sin egen familie, eller sin egen mor. Og så er det på den måde, er det gået op igennem tiden og op i din generation. På den måde, der arver vi traumefortællingerne i vores, både rent fysiologisk i vores DNA, men også i vores historier. Kan man så få forløst de her traumer? Ja, det kan man godt. Det kræver noget arbejde selvfølgelig, og det kræver også, at man mærker sit nervesystem og kommer til at arbejde med sit nervesystem. Nogle traumer, som du kan bære rundt på, har mindre indflydelse ind i dit liv end andre. Jeg har også den holdning, at der ikke alt vi nødvendigvis skal krabbe rundt i og få op til overfladen. Nogle ting må godt blive parkeret i fortiden, så længe de ikke spænder ben for nutiden, igennem handlemønstre eller adfærd eller traumeresponser, som besværliggør livet for dig. Jamen så er der ting, vi har oplevet bump på vejen, som vi må placere eller lægge. Det er normalt for mennesker at opleve modgang. Det er normalt for mennesker at navigere i modgang. Det, der er udfordringen, når man taler traumer, det er, at de her traumer, både generationstraumer og også egne oplevede traumer, går ind og ændrer på nervesystemet. Nervesystemet er opbygget til at skal passe på os. Det er ren biologi. Altså flugt, frys, kæmp og så den, der hedder fawn. Det er helt normalt, at det skal fungere, og det skal det kunne gøre, så det kan passe på os. For eksempel, hvis du går ud foran en bil, og så du reagerer, at du får hævet dig selv tilbage igen. Det er dit nervesystem, der er automatiseret og simpelthen får lavet den her reaktion. Og det er helt almindeligt.
Men det er mere, hvis det så er, at dit nervesystem og kroppen navigerer fuldstændig lidt, hvad kan man sige, high alert hele tiden, eller hurtigt kommer i den her kæmp, frys, flugttilstand. Og også hvor du tænker, hvad skete der, hvorfor gjorde jeg det? Det var da træls, eller det kan være pinligt, altså den følelse, man kan sidde tilbage med bagefter. Eller man kan få den forstærket, man måske begynder at undgå at opsøge steder, hvor den kan blive aktiveret, den her reaktion. Og det gør, at det selvfølgelig begynder at spænde ben for dig, traumerne. Og så er det klart, at det kan være rart at få kigget på det og få løst traumerne. Det kan også være, at du har flashbacks. Det kan være, at du drømmer nogle vivid, fluffy dreams. Det kan være, at du har en kort lunte. Det kan være, at du hurtigt bliver grådelabil eller har en anden sårbarhed i forhold til dit nervesystem. Og det her kan man godt gå ind og kigge på, om der skulle være nogle gemte traumer, enten du selv har oplevet, eller nogle generationstraumer. For igen, traumer er rigtig mange ting. Det er det direkte oplevet nu og her. Vold og overgreb, man kan være i det også. Men det kan også være mobning. Det kan også være, du vokser op i en familie, hvor der har været nogle voldsomme dødsfald, sygdom. Det kan være, at du har oplevet nogle altså være flygtningebarn, psykisk sygdom, fattigdom, kommer igennem nogle krigszoner. Det kan være, at dine forældre er blevet skilt på en voldsom måde, som har påvirket dig. Og der er mange måder, at de her traumer, de kan sætte sig. Og de traumer kan sagtens komme fra tidligere generationer, så den måde dine forældre agerer på ud i deres nervesystem kan være uhensigtsmæssigt, og de er jo ikke selv klar over det nødvendigvis. De er ikke selv klar over, at de overfører deres traumer til dig, fordi det skal man jo vide, inden man kan gøre noget ved det. Derfor i den her YouTube, på den her YouTube-kanal, der tænker jeg at lave nogle temaer. Lige i den her uge her, der er der et lille tema omkring generationstraumer. Men det kan også være alt muligt andet, om forskellige ting om traumer og stressbelastninger, som jeg vil tage op. Men nogle af de ting, som kommer til at gå igen, og som er rigtig vigtige, det er, at vi skal ind og arbejde noget mere med nervesystemet. Det er det, at jeg er psykoterapeut og taler gerne om traumer og vil gerne arbejde med dem, og jeg skriver på tavlen dernede og historien om traumet, og hvad gør man, og hvordan var man i det, og hvilken erfaring og færdigheder fik man ud af det. Men noget af det, som også bliver mere og mere vigtigt i traumebehandling, og som bliver mere og mere præsent, det er kroppen. Fordi at traumerne, og det gælder også stressbelastninger, så det sidder jo i kroppen, det er et kropsligt fænomen. Når vi mærker stress og belastninger, så kroppen vil reagere, den spænde op, eller man får ondt i maven, man får spændingshovedpiner, der sker noget i den krop hele tiden. Men vi har haft en tendens til egentlig at choppe her og kun være i hjernen. Men der er så meget intelligens ned igennem systemet, og vi har jo det, der hedder en vagusnerve, som er den største nerve ned igennem kroppen, og som går ud alle steder, som er den, der også bliver påvirket, når vi bliver traumeramte. Og derfor så er nervesystemet, altså det kører lidt, det har lidt sit eget liv. Og det er bedre, du kan lære at forstå nervesystemet og ligesom arbejde med det med nogle kropslige øvelser, men samtidig med også, hvis man går ned i et bestemt traume og ligesom mærker, hvad er det, som jeg oplever i det traume, eller så hvis man går lidt tilbage i traumerne. Hvordan var det at være mig der? Hvad vil jeg ønske, at jeg fik hjælp til? Hvordan kan jeg trøste mig selv i dag?
det der hedder inner child trauma release, altså forløsning af de traumer, der er påført en i barndommen. Det er også en metode, jeg arbejder med. Igen, generationstraumer, det er lidt komplekst, men traumerne starter ikke nødvendigvis med dig. De kan starte ved din bedstemor eller bedstefar eller onkel eller nogle helt andre, og så bliver det påvirket ind igennem familien og helt hen til dig. Og måske er det på tide at arbejde med at få stoppet traumerne ved dig. Altså det vil sige, hvis du kan arbejde med at kigge på, hvad er egentlig mit eget, hvad er den tidligere generation, hvad har jeg arvet fra nogen, og hvordan kan jeg give slip på noget af det her, så det i hvert fald ikke bliver påført til mine børn. Det er jo ikke nødvendigvis nemt, og det kan være en lang proces at arbejde sig igennem de her ting. Og igen, der er noget, der er vigtigere at arbejde med end andet. Der er som sagt, hvor der er handlemønstre, og der er uhensigtsmæssige nervesystemet, traumaresponserne, får lidt frit spil, uden du helt er klar over, du bliver kørt lidt rundt i managen, så får man raserianfald, eller man går helt i frys, eller et eller andet, og man forstår egentlig ikke helt, hvorfor. Det kan være i en diskussion med ens kone og mand, eller ens teenagebarn flipper ud, eller hvad det nu kan være, og så ryger man selv i de her systemer. Det er sådan noget, man kan arbejde med, og en af de ting, som jeg har erfaring med, når jeg arbejder med mennesker, der har været ramt af traumer, det er som sagt også at få kroppen ind. Jeg er uddannet inden for yoga, for The Special Child og børneyoga, og så har jeg forskellige kurser og sådan noget i stress release yoga, og jeg har faktisk interessen i at tage en anden uddannelse. Det handler faktisk ikke så meget om yoga, men det er en amerikansk kvinde. Også hvor man får kroppen lidt mere med ind i traumebearbejdningen. Men det vil jeg komme tilbage til, når det bliver aktuelt, og det er det ikke på nuværende tidspunkt. Men jeg har i hvert fald erfaring i, at des bedre vi kan være i vores krop og nervesystem, des bedre kan vi også få roen og balancen. Det som vi gør, og som jeg sikkert også selv har gjort, og alle andre ofte også gør, det er, at vi laver det, der hedder at dissociere, når livet bliver besværligt. Det betyder, at man ligesom skiller sig selv ad. Altså, vi har alle hørt om for eksempel et trafikuheld. Og så kommer der nogle medbilister og ser det her uheld, og de har et førstehjælpskursus og skal simpelthen i gang med akut førstehjælp, indtil der kommer ambulancer og sådan nogle ting. Og der er rigtig mange, der bagefter kan fortælle, det er ligesom om de ser sig selv udefra. Altså de kan simpelthen se sig selv arbejde, men man har skilt sig ad, så ens følelsesliv, og det skal man også kunne i den situation, simpelthen kunne lægge det væk, og så bagefter så reagerer de med et chok, eller med hvor de bliver rigtig kede af det, og græder, eller ryster, eller et eller andet. Det er simpelthen kroppen, der bagefter reagerer. Så det at kunne dissociere, det er faktisk også rent biologisk en overlevelsesstrategi, og kunne det, hvis man bliver udsat for voldsomme traumatiske hændelser. Og så er der nogen, der stadigvæk efterfølgende kan, altså hvor man ikke er blevet samlet igen, kan bruge det som en coping-strategi det kan være, hvis man skal til en eksamen, eller hvis man er uenig, eller op og skændes med sin partner, så kan man ryge tilbage i de her gamle ting, eller det er hårdt at være på jobbet, der er nogle ting, der bøvler der, eller hvad det nu kan være. Og i princippet, så er det jo en sund, i gåseøjne, færdighed eller håndtering af at være i selve hændelsen. Men når man så bruger det, og igen husk, det er jo ikke noget, du gør med vilje, det er jo rent biologi, nu har kroppen lært det, og så kan den bruge den her dissociering på alle mulige tidspunkter. Også hvor det er uhensigtsmæssigt.
så kan det gå hen og blive noget besværligt at være dig, fordi hvornår gør jeg det her? Det er jo heller ikke behageligt at være i. Og det er altså også noget, man kan arbejde med inden for traumeforløsende terapi. Så det at være i sådan et rum, hvor der arbejdes med traumer, der arbejdes som sagt både med samtalen, men der arbejdes rigtig meget også med kroppen. Og nogle gange, når samtalen bliver besværlig, jamen, så er det måske godt at gå en tur, gøre lidt noget andet, tale om nogle andre ting, gå lidt tilbage. Fordi vi skal ikke ind og retraumatisere nogen, men mere få en forståelse af handlemønstre og hvad der ligger bag de her traumer. Noget af det, som sagt, som jeg synes er meget, meget vigtigt, det er, at den, der har de her traumehistorier, også får kontrollen over traumehistorierne. Og det får man både ved at dissekere dem, ved at snakke om dem og forstå dem, men også ved at forstå, hvad er det for nogle handlemønstre, man bruger, hvad er det for nogle forsvarsmekanismer, hvor kommer de fra, og er der noget, som ligesom ligger i generationerne i familien også. De færreste forældre ønsker jo at gøre deres børn ondt. Selvfølgelig findes der nogen, der gør, men de færreste forældre ønsker det. Men de kan selv have nogle adfærdsmønstre med, som ikke er hensigtsmæssige, og som de på den måde giver videre. Og som jeg sagde før, det der med, at gamle adfærdsmønstre tilbage fra dine oldeforældre måske, kan gå tilbage og ligge i DNA'et. Og det er ret interessant, at vi kan arve traumer på den måde. Og det gør jo, at man kan fortsætte i det uendelige. Men man kan også arbejde med det og få nogle af dem placeret de rigtige steder. Nogle af de der handlemønstre, som jo i virkeligheden ikke er dine, men som kommer fra noget helt andet. Og ja, så har du også mærket livet måske ved, at dine forældre har været traumeramte, og måske fordi de har haft de traumer med, som de har med, har påvirket dig også på nogle tidspunkter uhensigtsmæssigt. Selvom du måske har, nogen har jo voldsommere traumer med end andre, men selvom du har nogle fortællinger omkring uhensigtsmæssige oplevelser, meget skæld ud, eller stuearrest, eller dine forældre ignorerede dig, altså sådan nogle ikke særlig konstruktive adfærdsmønstre fra dine forældre, så har de fleste også andre fortællinger om deres forældre, som ligesom også bliver bærende i fundamentet, at man også kan have forældre, der var nærværende og søde og ordentlige, samtidig med, det kan selvfølgelig give lidt forvirrethed, afhængig af hvor meget og hvor lidt de her forældre har været påvirket af deres egne traumer. En af de ting, som jeg tænker, som også kan være nedarvet traume, det kan for eksempel være, at hvis din mor, da hun bar dig i sin livmor, har været stressbelastet, eller også op til, så bliver der også nedarvet noget der, fordi fosteret kan mærke puls og hjerterytme, der sker rigtig meget hormonelt med kortisol og adrenalin, som går ned i det her lille foster. Det skal så siges, at et foster selvfølgelig både er sårbart og robust på en gang, fordi der er jo født mange børn, og det skal der jo også. Men det gør, at du også på den måde kan have nedarvet noget, uden du er klar over det, og uden at din mor nødvendigvis er klar over det. Fordi det kan være, hun har stået i en besværlig tid i sit liv, eller et eller andet, eller der har været krig, eller hvis man er flygtning, eller hun har stået i noget skilsmisse, eller på en anden måde været presset arbejdsmarkedet, eller et eller andet. Og så bliver du født, og bliver taget dig af og sådan noget, men så kommer der måske noget kultur ind også, og nogle normer i det her samfund, hvor jeg også selv har været en del af, så bliver man afleveret i dagpleje, eller i vuggestue, eller senere i børnehave, og er der i mange, mange timer.
Og jeg ved i hvert fald, for da jeg selv havde små børn, så var der sådan en, og det stak lidt i mit hjerte, at man skulle aflevere sit børn i den her børnehave. Og det var en god børnehave, mine børn har gået i nogle super gode som dagplejer børnehaver. Men barnet græder, mit barn græder, og det var sådan, jamen hun holder op, eller han holder op, når du går. Og jeg går og skal på arbejde og sådan nogle ting. Man kan vide, om det ikke også er en traumerespons, at barnet så stopper med at græde. Det tror jeg, det er. Det har man også forsket i. Fordi det ligesom opgiver, det får ikke den trøst, det har brug fra mig som moren, eller for dig som forældren. Og så går det her nervesystem i gang, og for at overleve, så går det måske lidt i det, der hedder frys. Altså det lukker lidt ned, barnet. Men så tolker man, jeg selv oprindelig socialpædagog, så tolker den her dygtige pædagog, eller medhjælper, eller hvem det nu er, at så barnet falder til ro. Og det kan også godt være, barnet er, men samtidig med, så kan barnet også have lukket sig selv ned, fordi at det ikke får den respons, som det rent biologisk havde håbet på at få, at det skal tilbage i den trygge favn, som er mor eller far, og med hjem og blive taget sig af. Og det er sådan nogle ting, som man jo også forsker i. Hele tiden bliver børneforskningen jo mere bevidst om forskellige ting. Hele tiden bliver der lavet nye børnesyn. Hele tiden bliver der evalueret og revurderet vores opdragelsesformer. Og det skal der heldigvis også, fordi vi bliver også klogere fra generation til generation og fra tid til tid. Det er heldigvis også en del af det, og det er også lidt nogle modresponser mod traumer faktisk, at vi så også, os der har noget med, ligesom også lærer noget andet, og prøver lidt at gå de veje, som virker sunde og velafbalanceret for næste generation, altså for vores børn. Så der er masser af muligheder for ligesom at arbejde med generationstraumer. Og når man taler traumer, så kan man sagtens tale om de her store voldsomme traumer, som krige og udstationerede soldater og vold og overgreb og sådan noget. Det er selvfølgelig også meget, meget voldsomt, og det er i den grad også alvorligt, og man skal tage sig af det. Børn i svigtede familier og sådan noget. Men traumer er i alle lag, og traumer er på alle niveauer. Sådan noget som at være udsat for mobning er jo også en traumatisk oplevelse. Body shaming, strukturel traumer som etnisk, altså at man bliver, at man får racistiske tilråb, eller man bliver udstødt, eller får nogle prædikater om, at alle fra en bestemt religion eller bestemt etnisk tilhørsforhold er sådan og sådan og sådan. Det er jo sådan lidt mere sådan en strukturel traume, og det findes også. Så derfor er det vigtigt, at vi alle sammen er opmærksom på, hvordan vi møder hinanden og opfører os over for hinanden. Den her video, det er jo bare en lille video om generationstraumer, og så kom jeg, som jeg altid gør, lidt ud på nogle sidespor, fordi jeg har så meget på hjertet omkring traumer. Det er den første video her på min YouTube-kanal, men der vil løbende komme flere, og du er velkommen til at følge med. For mig er det vigtigt at få klædt mine følgere på, så godt jeg kan, med den viden jeg har, så man derfra også kan arbejde med for eksempel sådan noget som traumer, og hvordan det taler ind i ens eget liv. Og der er ting, der kan ligne hinanden fra menneske til menneske, og reaktionsmønstre og sådan noget. Så er der også rigtig meget, hvor vi reagerer forskelligt og har forskellige livsvilkår og forskellige måder at være i verden på. Jeg håber, den her lille video, den gav dig lidt inspiration til at følge med, og jeg vil gerne lægge op hen ad vejen med vedkommende og læringsrige videoer. Jeg følger selv hele tiden med, jeg læser bøger, jeg arbejder med de her traumer,
og med mine klienter, så jeg er hele tiden i gang med at lære nyt og i gang med at udvikle mig. Fordi for mig er det rigtig vigtigt, at når jeg arbejder med mennesker på den her måde, at jeg er så opdateret som muligt. Men velkommen til her min YouTube-kanal, og jeg håber, du har lyst til at følge med fremad. Rigtig god dag.